Ja, så har jeg lige været i varmt brusebad igen. Jeg fryser også noget, min næse klør. Jeg har kun sovet 4 timer, men det er ikke mere end 2-3 timer siden, jeg har været bad en gang. Så de slår græs derude og larmer os nu. Jeg vil smide en tyk dyne på, fordi jeg fryser jo ned under hele tiden og ligger her på varmen her. Så jeg vågnet op lidt svigt bort, fordi jeg svedte helt vildt. Jeg kunne sove 4 timer, og nu fryser jeg og lyser. Så er jeg træt og sådan noget. Jeg gider ikke mere i dag. Så jeg gider ikke at sidde og nu opleve, så jeg vil bare stoppe videoen, jeg må uploade senere.